Velkommen til Konsekvens Retail Academy. Mit navn er Mads Lønnerup, og jeg vil gerne have lov at præsentere dig for et koncept, vi kalder resultatorienteret butiksledelse. Konceptet bygger på vores 8 års erfaring med at skabe resultater i dansk detail. Men inden da vil jeg gerne vise dig den metode, vi arbejder efter. Metoden kalder vi før, under og efter. Før et kursus er det vigtigt, at kursisten modtager noget materiale, så de er mentalt parate til at modtage læring, når de kommer på kurset. Under kurset der er det vigtigt, at de problemstillinger, der bliver diskuteret, de er nærværende og aktuelle for den enkelte kursist. Og efter kurset, der etablerer vi en stramt styret proces, som sikrer, at den nye viden bliver implementeret og forankret i virksomheden. Det handler om at skabe resultater. Og nu til konceptet. Resultatorienteret butiksledelse sætter lederen i centrum. Og derefter så sætter vi fokus på de 3 elementer, vi mener, at en leder skal kunne balancere for at skabe resultater. Nemlig kundefokus, indtjening og gejst. Første modul hedder kundefokus og består af 3 delelementer. Første element handler om strukturen for salget, og her arbejder vi med 4 faser. Første fase handler om at få skabt kontakt med kunden. Anden fase handler om at kvalificere sig til salget. Tredje fase er at præsentere produktet. Og fjerde fase handler om at få afsluttet salget og give kunden en god oplevelse, når de går ud af butikken. Andet element, det handler om standarder. Hvad er det for en standard, lederen ønsker i de enkelte faser i salget? Og tredje element, der tydeliggør vi de handlinger, lederen skal iværksætte for at binde strukturen og standarderne sammen og skabe kundefokus i butikken. Andet modul hedder indtjening. Og første element i indtjening, det er nøgletal. Vi arbejder med 3 overordnede begreber for nøgletal. Og det første, det er salg. Her arbejder vi med de nøgletal, som angår salget, og det kunne være antallet af ekspeditioner, salg per kunde og hitrate, for at nævne nogen. Andet begreb, det er avance. Og her ser vi på, hvordan vi kan påvirke vores avance. Det kan være ved at eksponere varerne anderledes. Det kan også være ved at arbejde mere aktivt med mere salg. Men afhængig af kæden, så kunne det også godt være, at man skulle begynde at arbejde med sin svind og sine nedskrivninger. Tredje begreb, det er omkostninger. Og her sætter vi fokus på, hvordan man kan optimere forbruget af sine ressourcer i virksomheden. Andet element, det handler om synlighed. Om synlig ledelse. Hvordan er lederen tydelig i det, han vil i butikken? Tredje element, det er de handlinger, lederen skal iværksætte for at binde nøgletallene sammen med sin synlige ledelse. Næste modul er gejstmodulet. Og første element, det er forskellighed. Vi sætter fokus på lederens evne til at håndtere forskellighed medarbejderne imellem. Og kombinere et team, hvor alle medarbejdere bidrager konstruktivt til resultaterne. Næste element, det er motivation. Lederens evne til at motivere den enkelte medarbejder til at skabe resultater og indgå aktivt i teamet. Sidste element, det er handlingerne. Og her er det tydeliggør de handlinger, lederen skal foretage sig for at skabe det her team med gejst, der skaber resultater. Efter hvert modul i resultatorienteret butiksledelse arbejder den enkelte leder aktivt med en række konkrete handlinger, der skaber nye resultater. Når vi mødes på et nyt modul, bliver den enkelte leder ansvarliggjort for de handlinger, vedkommende har sat i værk, og de resultater, de har skabt. Det giver en rigtig god læring og videndeling den enkelte kursist imellem. For at fastholde den her proces, arbejder vi med et online-værktøj, vi kalder Plan to Learn. Plan to Learn, der har vi mulighed for at gå i dialog med den enkelte leder og fastholde dem i processen og sikre, at de arbejder aktivt med deres handlinger. Det var resultatorienteret butiksledelse. Du har mulighed for at læse mere om konceptet under produkter og ydelser ovenfor. Tak for din tid. På gensyn.